Så børn, nu skal I bare se, hvad heksemutter laver til jer. Nu skal I se. Her, der har vi en lille mus. Og her, der har vi nogle fluesvampe. Den kommer vi ned i gryden. Og nogle brændenælder, dem kommer vi også ned i gryden. Og lidt skimmel fra en fugtig kælder. Og så hælder vi noget vortemælk og noget nyserod på. Og så rører vi sammen i en gryde. Og så kommer vi lidt af det her på. Og så får det lov til at stå og syde. Jeg synes. Det smager godt. Så tager vi 1000 peberkorn og en masse slanger. Og lidt revet djævelhorn. Og nogle flagermusevinger. Se, der er en flagermus. Kommer vi også ned i. Så tager vi noget syltet skarntydesaft. Det giver nemlig suppen rigtig smag og kraft. Det dufter dejligt. Jeg glæder jer til at få det her. Så kommer der nogle dragebrød. Og nogle slanger og nogle dragebrød. Og onde ord og brudte løfter. Sådan. Ulvehyl og ravneskrig. Og et kistelåg, der smækker. Så er du boet sammen med en kæld. Hvorfor skal jeg lave en ny garage på 50 kvadratmeter? Ja, så kommer den ikke hernede i saften. Men den bliver alligevel rigtig lækker. Så giver vi den lige det sidste pift. Med en dråbe af det her slangegift. Og vi har også noget her på den hemmelige flaske. Og et ordentligt drøs af aske. Fra en gammel sur cigar, som jeg har glemt. Og så er trylledrikken klar. Og må vi så få nogle små glas, så børnene kan smage? Så jeg drikker noget af det her trylledrik. Hvad? Det må vi alle sammen. Det vil jeg gøre dig en Det var det første barn. Det skulle ikke være slanger end det. Jeg kan se, nummer 14 er klar. Fra flagermus også. Jeg kigger på det nu. Det var nu. Hvad det er, ikke? Var det tyr? Skal du også Det er sådan noget, det er. Det kommer til at sgu da ikke. Er det godt? Og jeg synes, det krav på loftet i aften, ikke også? Det lyder du godt. Det er sådan noget. Der burde komme på det.
Det var så været Diablo, ja.